Jeg hedder Rasmus Ejernes, og jeg forsker i i økologiske rum, altså i biodiversitet og i natur, og i beskyttelse af naturen, især i Danmark. Jeg har en baggrund som sektorforsker, og det vil sige, jeg skulle levere strategisk forskning og rådgivning til myndighederne om, hvordan man passer bedst på den danske natur. Så det har været min baggrund, men jeg er selvfølgelig også bare oprigtig nysgerrig og interesseret i den danske natur, i biodiversiteten og i livet som helhed. Hvis vi sådan spoler tiden tilbage og ser på en ung Rasmus Ejernes, måske et barn, hvad er det så den første undren eller fascination, du kunne huske omkring det her, som du i dag arbejder med? Jamen, hvis vi går helt tilbage til barndommen, så havde jeg jo den der, hvad kan man sige, barnet har jo den der helt åbne tilgang til verden, og jeg fandt for eksempel et tykt bind i min morfar og mormors bogreol, fyldt med fortidige dinosaurer. Og det var jeg dybt, dybt fascinerende over. Og jeg var fascineret over, at der havde været sådan nogle dyr på jorden, som nu var uddøde. Og det udviklede sig simpelthen til, at jeg lavede mit eget kladehæfte, hvor jeg tegnede dinosaurer og navngav dem sådan lidt i stil med det her Diplodocus og Brontosaurus og Stegosaurus, som jeg havde fundet i det her læderindbundne bind. Men altså bare mine egne opfundne latinske, børnelatinske navne. Og det udviklede sig jo så, altså jeg får altid holdt af at være i naturen, ikke nødvendigvis for at bestemme arter, men bare for at være derude, gøre opdagelser, finde kranier, eller finde stenøkser på marken, eller samle bær og lave marmelade og sådan. Så det, på den måde har jeg ikke været sådan fokuseret målrettet på vej mod at blive biolog. Altså det var noget, der først skete meget senere. Men det her med, at det var nogle arter, der var uddøde og sådan noget, betød det et eller andet? Fordi meget af det, du arbejder med i dag omkring biodiversitet, det er jo blandt andet den her rødliste med, hvad er det, der er ved at uddø? Hvad er det, vi skal passe på i vores natur? Jamen, men det moralske aspekt, det var slet ikke indover. Altså tværtimod, så var jeg jo en tyran og en satan som barn, og var med til at pille vingerne af store græshopper og så lave kapløb med dem på vejen, ikke? Eller samle kæmpe ligusterlarver ind og eksperimentere med at få dem til at leve i et terrarium, som jo selvfølgelig blev for varmt, så de omkom og sådan noget. Så der var jeg, tror jeg, bare lige så eksperimenterende som alle mulige andre børn. Så det med det moralske aspekt, det kom først ind over, tror jeg, da jeg var begyndt at læse biologi, og pludselig fik øjnene op for, at meget af den der forunderlige natur, som man kan gå ud og opleve, den er bare formet og formgivet og dannet og kultiveret, og i virkeligheden er der ikke andet derude, end landmanden har bestemt, at der godt må være plads til, eller skovdyrkeren har bestemt, at der godt må være plads til. Og det er jo sådan, det medfører dels sådan en ærgrelse, en indignation, eller en lille sorg over alt det, man er gået glip af, alle de uddøde arter, der ikke længere er i Danmark. Og selvfølgelig også sådan en eller anden form for moralsk følelse af moralsk forpligtelse til at gøre noget andet end bare at udrydde naturen, altså give lidt plads til, at den kan være, der kan være en natur sammen med os mennesker. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Mennesket er jo også natur, så på den måde kan man ikke sige, at udviklingen har været unaturlig. Men vi mennesker har så bare fået evnen til at reflektere over vores egen effekt på verden. Og det betyder, at der kommer moral ind i verden. Så man ikke bare er en del af verden, men man har også en bevidsthed, som kan adskille en fra de effekter, man har på andre mennesker og på naturen og på ens børn og på miljøet og sådan. Og det betyder, at der er en moralsk forpligtelse. Og så må man jo så gøre op med sig selv, om den her natur og biodiversitet er så vigtig for en, at det er et problem, at den bliver udryddet. Man kan også bare beslutte sig for at sige, at nu har vi mennesker, og så taget magten over naturen, og det har så til gengæld betydet, at vi har fået et godt og et langt liv, og vi er blevet rige, og vi har fået velfærd, og se på alt den kreativitet, som vi har udfoldet som art, og det er jeg fuldstændig enig i. Mennesket er jo den mest fascinerende art af alle, synes jeg. Men jeg synes også, der ligger også en værdi i den ydmyghed og den spontanitet, som naturen udfolder. En værdi for os i at opleve det, og også at være en del af det. Så det hører med, synes jeg. Men hvis ikke vi griber ind, og hvis ikke vi tilrettelægger, eller strukturerer og kultiverer og alt det her, hvis ikke vi gør det, så sker der jo også ting i naturen. Så er det det her med, at vi selv er skyld i noget, er det det, du vil ind og have kigget på, den her menneskelige interageren, som faktisk forårsager noget, vores egen skyld?
Ja, altså som forsker, så arbejder jeg jo med at finde ud af, hvilke konsekvenser det har, det som vi gør. Så det er sådan en ren, det kan man godt gå til naturvidenskabeligt. Når så begynder at stille spørgsmål om, hvad betyder det så, og er det sådan noget, vi har en forpligtelse til at lave om på, og sådan noget, så er man nødt til at forlade naturvidenskaben lidt. Der er jo nogen, der har forsøgt at argumentere biodiversitet hjem med en naturvidenskabelig udgangspunkt, nemlig ved at sige, at biodiversiteten er vores livsforsikringspolice, så den kan skrives direkte ind i sådan noget, et regneark, hvor man kan regne på, hvor mange år af vores liv går der, hvis vi ikke har biodiversitet, eller hvor meget falder bruttonationalproduktet, hvis vi ikke har noget biodiversitet. Og sådan noget. Men altså, det er lidt ønsketænkning. Dybest set, så er der ikke noget af den der troede biodiversitet, som er særlig nyttig. Så hvis ikke man kan få øje på det forunderlige eller det hellige ved biodiversiteten og ved livet, så giver det egentlig ikke rigtig nogen mening at forsøge at bevare det. Så den der traditionelle optik, vi har med, at noget skal give nytte, altså den der urt, jamen det kan godt være, at den er truet, men hvis ikke den giver nogen nytte, så gør det måske ikke så meget. Det er lidt en anden optik, du i virkeligheden har. Ja, jeg prøver meget i min rådgivning og min formidling, at udover at formidle den der konkrete viden, der hedder, at det er vigtigt at have græssende dyr i naturen, det er vigtigt at give plads til, at træer bliver gamle og svækket og syge og dør i naturen. Det er vigtigt at give plads til, at havet kan erodere af kysten, og vandløbene kan oversvømme ådalen og sådan noget. Alt det der, det er sådan konkret viden, så prøver jeg også at formidle bare den der naturhistorie om sommerfuglen, som lægger æg på timian, og larven, der så bliver fundet nogle myrer og slæbt hjem i deres bo, og så lever den dernede i det der bo ved at parasitere myrerne, og så kommer den op og forpupper sig og bliver til en blå sommerfugl. Og sådan den der helt banale, den historie, den er ikke længere, vel? Altså den her sortplettede blåfugl, den eksisterer, den findes, og det er faktisk nok til at have eksistensberettigelse. Så den del af historien om naturen prøver jeg også at fortælle, fordi jeg tror, det er egentlig naturens forunderlighed, eller guddommelighed, eller skønhed, eller sådan noget, det er egentlig den eneste grund, som jeg ser kan holde i forhold til at skulle bevare den der biologiske mangfoldighed. De andre, de andre kan man jo regne på, og de holder altså ikke hjem. Du har på et tidspunkt sagt, at hvis noget af den her vilde natur, hver gang noget af den vilde natur forsvinder, så forsvinder der også noget vild natur i mennesket. Hvordan skal det forstås? Ja, det er jo så må man jo forlade den rent naturvidenskabelige tænkning. Vi kan godt stadigvæk blive i tænkningen, men altså vi tænker jo med vores bevidsthed. En af mine naboers døtre formulerede det sådan her, at hun var fantastisk dygtig til matematik i skolen. Så hun sagde, at når læreren forklarede hende noget om matematik, så lærte hun det ved, at hun pludselig genkendte det. Så vil sige, hun havde den der sådan helt spontane oplevelse af at genkende verden, når hun blev præsenteret for den. Og på den måde, så tror jeg i virkeligheden, at verden er foldet ind i os. Og derfor så kan man genfinde mønstre, og man kan genkende mønstre. Så den del af verden, som vi ikke vil være ved eller vil give plads til, den får så heller ikke plads til at udfolde sig inden i os. Og der har vores kultur lidt et problem med at give plads til det unyttige, og plads til det, der ikke har et tilsyneladende ikke har et formål, men som måske alligevel fylder et eller andet på et tidspunkt i vores liv. Og der kunne man godt lære noget af naturen, fordi den stiller jo ikke spørgsmålstegn ved, om hvorvidt en eller anden handling eller proces eller en form eller en farve egentlig er nyttig. Den er der bare, og den folder sig ud, og det sker lige nu for vores øjne. Så kunne man sige på en måde, at du forsker i det unyttiges eksistensberettigelse? Ja, altså, det tror jeg, det er vel noget, jeg gør. Altså, jamen, det gør jeg jo, men det er jo lidt i fritiden og lidt koblet op på min forskning, fordi i virkeligheden er min forskning lidt mere kedelig, i hvert fald den strategiske del af min forskning, lidt mere kedelig end det, fordi der forsker jeg egentlig bare i, hvordan man omkostningseffektivt kan bevare den her biologiske mangfoldighed. Altså ikke i, hvorfor man skal gøre det, eller hvad vi kan få ud af at gøre det, men bare, hvordan man kan gøre det. Det kan man anlægge sådan et naturvidenskabeligt objektivt sandhedskriterium. Altså kan det bedre betale sig at gå ud og sprøjte de her rynkede rose ved kysten, eller kan det bedre betale sig at lave en stor indhegning, hvor vi sætter nogle store græssende dyr ud, for eksempel, ikke? På lang sigt. Og kan det bedst betale sig at ansætte en landmand til at passe på dyrene, eller kan det bedre betale sig at lade dyrene passe sig selv? Det er sådan noget, det kan man undersøge og lave eksperimenter med og sådan noget. Det er sådan mit forskningsområde. Så på det seneste har min forskning så udvidet sig til at prøve at beskrive og få et sprog og også nogle målestokke for
for plads. Plads som forudsætning for form og for skabelse og kreativitet og sådan noget. Fordi det er gået op for mig, at det går ligesom, pladsen går ligesom forud for den her biodiversitet. Hvis ikke der er plads derude, så er der heller ikke nogen arter. Og plads i det her tilfælde, det er både levemuligheder, men det er også det med, at nogle gange så bliver pladsen ryddet af en forstyrrelse, som gør, at der kan indvandre nye arter. Og det er jo i hvert fald noget, som vi i vores kultur har lidt svært ved, det her med plads, fordi forud for, at der opstår rigtig meget plads, så er der tit en eller anden krise. Og det kan jo i menneskelivet være en eksistentiel krise, men det kan også være en stor oversvømmelse, eller en brand, som nu den svenske skovbrand, eller det kan være fraflytningen fra udkantsdanmark, eller sådan noget. Og alle de her kriser, dem har vi mest grimme ord for. Men de er rigtig spændende at studere, når man studerer biodiversitet, fordi det giver altså mulighed for ny skabelse, nye opfindelser, ny mangfoldighed. Det kan man godt studere, også naturvidenskabeligt. Du har sagt på et tidspunkt, at det også kunne hænge sammen med vores kristendom, vores kristne kultur, at vi har det her store fokus på, om noget giver nytte, at noget ikke nødvendigvis i sig selv er helligt i naturen. Ja, og der kan man godt brænde nallerne, ikke? Fordi så kommer man ind på noget, som virkelig har en dogmatik og en litteratur og rigtig mange lærte mennesker. Jeg er jo ikke lært på det her område, altså det må jeg jo så sige. Men jeg føler mig lidt beslægtet med Henrik Pontoppidans Lykke-Per, som i sin afsluttende år, hvor han ligesom har forladt samfundet, som den ene del af samfundet efter den anden, ender op som vejmand i Thy, som er et af vores mest vilde naturområder i Danmark. Det er jo ikke tilfældigt, tror jeg, at Henrik Pontoppidan lige placerede ham deroppe. Og der ender han med at konstatere i sin afsluttende dagbogsnotater, at naturen er miskundig. Hvilket betyder, at naturen rummer den her nåde af tilgivelse. Og miskundighed er ellers sådan et ord, der nærmest er forbeholdt de der kristne grundtekster. Men altså hverken Lykke-Per eller Pontoppidan selv var meget for kirken. De synes, den var for løjet. Og kirken skriver ikke ret meget om naturen og natursynet. Så det virker meget som om næstekærlighed i sådan en kristen forståelse kun omfatter menneskearten. Og der har jeg sådan lidt bredere syn på at være jordbo. Ikke? Jeg synes, at hvis man er jordbo, så er man en del af det her forunderlige liv på jorden sammen med alle de andre jordboer. Og det er også myrerne og sommerfuglene og de store pattedyr på de afrikanske savanner. Jamen altså, det kristne natursyn, hvis jeg skulle beskrive det kort, så ville det være, at Gud har givet mennesket naturen i menneskets varetægt for at forvalte den. Og så har Gud i øvrigt forladt den. Så naturen er sådan en mærkelig gudsforladt eller åndsløs. Og så har vi fået den her moralske forpligtelse, som så går ud på at forvalte den på en måde, så der hele tiden vil være et udkomme for vores efterkommere, ikke? Dem vi har næste kærlighed for. Men det omfatter det der ansvar omfatter ikke blåfuglene og perlemorssommerfuglene og elefanterne og tigerne. Så naturen i sig selv og for sig selv, det har vi så ikke det store fokus på. Det er naturen for mennesket. Ja, det er i høj grad naturen for mennesket, og derfor er der også det her fokus på at skulle forklare, hvorfor biodiversitet er så nyttig. Jamen, så skal man ligesom kunne sige noget om, at det er godt for vores sundhed, ikke? Så bliver vi ældre, eller det er godt for vores velfærd. Bierne bestøver vores afgrøder eller et eller andet. Man skal den der vej rundt om for at få det ind i de politiske prioriteringer. Og det holder bare ikke. Altså. Det kan ikke argumenteres hjem. Vi kan desværre overleve med meget lidt biodiversitet, hvis det kun handler om vores materielle overlevelse. Du lytter til Supertanker, en podcast fra Aarhus Universitet. Men det, du er blevet sat til af ministeriet, der er jo også et ønske politisk om at fastholde biodiversiteten, uafhængigt af, om den er nyttig eller ej. Ja, altså det er en erklæret politisk målsætning, at vi skal standse tabet af biodiversitet. Og det er jo ikke, og det er jo noget Danmark er kommet med i, fordi man er med i FN, som man er omfattet af biodiversitetskonventionen og har ratificeret den. Vi er med i EU, og EU har følger også den her retning og har deres egne ambitiøse biodiversitetsmål. Så det er officielt dansk politik at standse tabet af biodiversitet. Vi har også nogle direktiver, vi skal følge. Så på den måde så kan jeg sagtens nøjes med at begrunde min forskning på nogle allerede besluttede politiske målsætninger. Og det er jo altid rart at kunne falde tilbage på det. Men det er også godt at kunne forklare sig alligevel.
Og det er også nødvendigt, fordi det viser sig så, at det ikke lykkes at nå de her mål gang på gang på gang på gang. Og så må man sige, at det er ikke fordi, vi ikke, at rådgivningen ikke har været der. Det er heller ikke fordi, målsætningerne ikke har været der. Men viljen til at skabe den nødvendige forandring har ikke været der. Så er det jo, man må beslutte, om man udover at være forsker, også skal være samfundsdebattør for at pege på afstanden mellem de politiske mål og den vilje, der er til at føre målene ud i livet. Eller man bare sådan skal blive ved sin læst og så nøjes med at være forsker. Der er jeg så valgt, og jeg synes, jeg vil godt både være menneske i samfundet her og bruge den indignation og naturglæde, som jeg har aktivt i samfundsdebatten, samtidig med, at jeg også vil være en dygtig forsker og tror, at det er vigtigt at kunne skille tingene ad. Men oplever du så ikke nogle gange, at folk har lidt modstand mod det med, at kunne du nu ikke holde dig til at være rent beskrivende? Skal du nu også gå ud og blande dig i en debat? Jo, helt sikkert. Politikere bryder sig jo ikke om det, man kan sige er ubekvem viden. Vel? Altså, de vil helst have frihed til at træffe deres politiske beslutninger, sådan at de er populære. Og hvis man kommer med noget ubekvem viden, som jo typisk er noget, som ikke på nuværende tidspunkt prioriteres, og som det vil koste ressourcer at prioritere, så bliver man upopulær i hele det system, det politiske beslutningshierarki, som nu de der myndigheder er bygget op som. Men jeg synes også, jeg oplever lige præcis biodiversitetsområdet har medvind i øjeblikket, så der er flere og flere, der sådan er opmærksom på, at den her levende natur betyder noget for os. Altså, vi lever så strømlignet og retlignet liv, så der er en sult efter noget vildhed og noget spontanitet og noget mangfoldighed og sådan noget, som et alternativ til det strømlignede arbejdsliv. Det kan man jo opleve ved, at folk begynder at tale om det. Journaliststuderende begynder at ringe og spørge om, hvordan er det nu med den her biodiversitet? Vi skal skrive en opgave, vi vil gerne arbejde med biodiversitet i skov. Altså, det skete ikke for 10-15 år siden. Og det kan man jo ikke selv bestemme som forsker, om man rider på en bølge, eller om man bare befinder sig i et eller andet marginaliseret hjørne, fordi der endnu ikke er nogen, der forstår, hvad man arbejder med. Jeg har så været heldig at bevæge mig fra frustration fra 10-15 år siden, hvor ingen ville høre det, man lavede, og så til, at der faktisk er efterspørgsel på viden om natur og biodiversitet i Danmark i dag. Hvad er det, der driver dig fortsat? Jamen, altså, det er sådan en blanding af, jeg synes, det er sjovt, jeg synes, det er spændende, og jeg synes, det er vigtigt. Altså, det er simpelthen, jeg tænker, at gå på arbejde og så beskæftige sig med livet og livets helt basale mekanismer og mønstre og sådan noget, det synes jeg er utrolig spændende. Så har jeg også lejlighed til simpelthen at befinde mig ude i naturen på feltarbejde indimellem, hvor jeg så studerer de her svampe og planter og insekter. Og det er sådan en ekstra fornøjelse og glæde. Det gør noget spontant godt ved mig. Så du har stadigvæk den der dreng, der sad og fandt de her billeder af uddøde dinosaurer, og sad og tegnede og skrev, og der er stadigvæk noget af det i dit arbejde i dag også? Ja, fordi Danmarks natur, man kan godt tro, at den var ligesom færdig udforsket, men altså, det er jo lykkedes for mig i forbindelse med svampe, altså faktisk at finde nye svampearter fra Danmark, som ingen andre har fundet i Danmark før. Så den der med, at man kan gå på opdagelse i naturen og finde noget nyt og begejstre sig over det, det har jeg stadigvæk med mig.